Hej venner, og velkommen tilbage til en anden video. Jeg er tilbage fra min lille ferie. Jeg har været både til NPF og i Aarhus og rundt omkring. Og jeg er endelig kommet tilbage for at lave server til jer, lave videoer til jer og lave livestreams igen. Det har været hyggeligt at holde en lille pause, men det er også dejligt at komme tilbage. Denne video, der vil jeg lige hurtigt gennemgå, hvad der er sket på Cloud. Vi har jo været lukket ned en uges tid, og som I kan se, så har vi fjernet vores Halloween-pynt, og der er sket meget mere end det. Og den her video, den er fuldstændig dedikeret til, hvad vi har lavet på Cloud, mens den har været nede, og hvad vi har testet, hvad vi har gjort, og hvordan vi kommer til at arbejde med serveren fremover. Cloud Networks har været lukket ned i en uges tid. Og hvad er det betydet for serveren? Det betyder, at vi har kunne se tilbage på, hvad der er sket, eller hvad der er på serveren, og hvad vi mangler herinde, og hvordan serveren den bliver spillet på. Så jeg vil gå igennem nogle af de mindre opdateringer først, og så vil jeg gå igennem selskabet lige med et øjeblik. Først og fremmest, så har vi fået en lille kitmand her, du kan højreklikke på, og du kan tage det kit, du har. Så du kan tage det kit med det samme, og så får du dit kit her i inventoryet. Højreklikker med det, så har du dit kit, og så står der også her, hvor lang tid det går, før du kan få kittet igen. Og så kommer der meget snart nogle specialkits på serveren her i løbet af ugen. Specialkits er kits, du unlocker ved at klare in-game bedrifter, eller ved at købe dem via Bycraft. Og det er ikke kits, du kan købe standalone via Bycraft. Det er sådan noget som for eksempel vores Plus-kit, som du får ved at plus. Og der er også nogle kits, som du får ved at have købt nogle keys og sådan noget herinde. Så det er sådan nogle... Det er sådan nogle kits, men alle kitsene på serveren kan du skaffe in-game ved at gøre in-game ting på den ene eller anden måde også. Så der er nok at komme efter, og der er nok at tage dig af her. Jeg kan ikke afsløre, hvordan og hvad for nogle kits der vil være herinde indtil videre. Jeg kan kun sige, at det vil være på serveren inden for en uge eller to, og hold øje med det. Ellers så kan I højreklikke på manden herovre og tjekke det ud. En anden ting, der er kommet på serveren, det er, at I ikke længere pay folk, der ikke er det samme rank som jeg selv. Så hvis jeg nu betaler Skyer herovre, 500, det kan jeg ikke. Du kan ikke give penge til andre, der ikke er i samme rank som dig. Og det betyder også, at I er fuldstændig låst for at misbruge det der med at rank folk op, når I er i når I prestige op, eller hvis I er oppe i chapel, så kan I ikke pæle alle nye op og sådan noget. Det tror jeg, serveren har manglet, og det har vi hørt som nummer et klage herinde, og vi er rigtig glade for at have det implementeret på serveren. Men ved hvad? Det er nogle af de ting, vi har testet. Det, der tager os rigtig, rigtig lang tid at teste og gennemgå, det er, at vi har fjernet alle cellerne på serveren. Så hvis I havde celler herinde nu, så har I det ikke mere. Det gælder også YouTubere, så hvis I har streamerceller og sådan noget, så skal I kontakte os igen, så får I jeres streamerceller igen. Men som vi kan se, så ser tingene lidt anderledes ud. Det er ikke helt anderledes, men der er tingene ser en lille smule anderledes ud, når vi kigger her på cellerne. Så den måde, det fungerer på nu, når jeg skal lege en celle, det er, at I går over og højreklikker på cellen, vi gerne vil lege. Og så leger I cellen. Det koster penge. 250 i det tilfælde. Står der, du er udlejeren af legemålet D8. Og så har jeg leget en celle her. D8, det er min celle, men lad os gå. Og så højreklikker du igen for at åbne din menu. Eller hvis du croucher, altså holder shift nede og klikker, så kan du købe cellen i flere dage. Og du kan købe den mere end 7 gange mere, end du plejer at købe, så ikke mere end 168 timer. Så når du har købt cellen i så lang tid du vil, så kan du bruge cellen. Du kan gå ind og bruge alle de ting, der skulle være i cellen herinde. Og hvis du så vil tjekke cellen, så kan du højreklikke på skiltet igen. Og så kan du udvide legemålet her også. Bum. På et tidspunkt laver vi en lille opdatering af systemet, så I kan, ligesom I kan med prison cells, eller hvad det hedder. Når I klikker på det her ur, så vil der komme en mulighed for, at I kan lege cellen x antal dage og x antal tid og sådan noget. Det er vi arbejder på lige nu, men det kan I ikke lige pt. Så der, når I klikker her, så leger I den 24 timer mere. I kan fjerne alle medlemmerne af cellerne, selvfølgelig undtagen dig selv, og du kan afslutte dit legemål og en legekontrakt. Hvis du nu vil tilføje din kammerat til cellen, så er det ikke længere skråstreg celle. Det kan du ikke skrive med. Nu er det bare skråstreg. Tilføj. Skywaffle. Og så har jeg tilføjet til D8. Og hvis jeg nu skriver skråstreg venner, så kan jeg se her, at Malaska og Skyer er dem, der er adgang til cellen i PT. Der er ikke muligt, hvis I går herind og kigger jeres medlemmer hernede. Og det er bevidst. Og det er fordi, at vi har lavet det sådan, at, at dem, der har... Altså dem, der downloader og installerer cellesystemet, de selv kan sætte, hvor mange medlemmer man skal kunne tilføje på cellen. Du kan tilføje 5 medlemmer til en celle, og ikke mere. Og
Så derfor vil jeg lige gøre det på noget. Der kommer nok en feature, hvor man kan gå ind i menuen her, klikke på en knap, og så åbner den en anden menu med alle dem, der er lejet selv. Det er en feature, der ligger lidt i planlagt to-do, men der vil komme en version af det her, der vil blive lagt op på MC-scripts, mit selvsystem, hvor at, det ser sådan her ud, og så vil jeg opdatere det derinde. Jeg tager penge for det her system, så det vil være et købe script only, men her i de kommende par dage, der vil komme nogle procenter også ned på scriptet, sådan at der er mulighed for, at man kan komme i gang med det, hvis man har en 1.14 server og gerne vil have det. Jeg synes, det er godt. Det er det første script, jeg tager penge for, så rigtig penge for, så jeg håber selvfølgelig, at I bakker over om det. Jeg synes, det er et rigtig fedt script. Men det virker fint. I kan se nede i chatten, der står udlejet af Alaska. Og hvis jeg nu ikke længere vil have Skyer til cellen, så kan jeg bare skrive fjern Skyer, og så er Skyer fjernet fra D8, så hvis jeg skriver slash venner, så er han ikke på lejekontakten mere. Og hvis vi ikke gider have cell mere, så højreklikker vi bare på den og trykker afslut lejekontakt. Og så er cellen ikke længere vores. Det er den måde, det nye cellesystem fungerer på. Det er idiotikker, der fungerer meget godt. Jeg vil lige hurtigt vise jer, hvordan det ser ud, hvis en celle er lejet permanent og sådan noget, så I kan se, hvordan det virker også. Det her system er, det understøtter, at man kan leje celler permanent, og det vil jeg lige vise jer ganske kort. Nu er jeg over hos min SkyWaffle-account, og jeg vil gerne leje den der D8 permanent til Alaska, så jeg skriver Landlord, som systemet hedder, og så skriver jeg Rent D8 Alaska. Ups, det var omvendt. Alaska D8. Det er lidt ulogisk. Det er mig, der har lavet det. Bum. Huh. It is. Sådan der. Jeg skulle tænke, har jeg stadig Alaskas navn forkert? Det har jeg da som også. Nå, sådan der. Så står der her, at Alaska er udlejet. Den her, permanent udlejet. Så lad os lige hoppe over til Alaska og se, hvordan det ser ud derfra. Det vil være sådan her i fremover, at du kan lege YouTube-celler osv. herinde. Og hvis du prøver at højreklikke på den her, og trykke på, hvad hedder det, du kan godt afslutte lejekontrakten, når den er udlejet permanent. Men, hvad hedder det, men du kan ikke udvide lejekontrakten mere. Og du kan heller ikke, ja, du kan ikke udvide en permanent lejekontrakt. Men du har cellen, ligesom du normalt vil have den osv. Så det er ganske udmærket. Du kan godt fjerne lejerskabet over den, hvis det er. Men det er jo selvfølgelig ikke ideelt. Men det kan du godt. Så det er sådan, det nye cellesystem, det fungerer. Her en af dagene vil der også komme en helt nyt giveaway-system, men indtil videre, der er ændringen med, at det er 900 kroner per giveaway-ting er permanent herinde. Det må jeg undskylde, venner. Jeg løb tør for plads på den eksterne harddisk, som jeg optager mine videoer til, og så den cuttede lige af ganske hurtigt, så jeg vil lige lave den her for at afslutte videoen og sige tak, fordi I så med, og jeg håber selvfølgelig, at vi ses på serveren, og jeg vil join den og tjekke den ud. Der står en IP i beskrivelsen. IP'en er bare nvfox.dk, som så vanligt. Og så ses vi altså næste gang. Tusind tak, fordi I så med på den her video. Husk at give den et like, husk at subscribe, hvis I ikke allerede har gjort det, og så ses vi, folkens. Hej hej.